Jonas og Sebastian, først og fremmest velkommen til. Hvordan har de nye holdkammerater taget imod dig, Sebastian? Jamen, jeg har fået god velkomst. Jeg kendte sådan set kun Frans Putras inden. Men jeg synes, drengene har været rigtig gode til at tage hånd om både mig, og jeg tror også, at de har taget godt hånd om Jonas, så det har været en skøn velkomst. Jonas, første træning, hvordan er den forløbet? Jamen, det er utroligt dejligt at være i gang igen. Nu har vi haft lidt ferie, og man har sgu savnet at bruge tid nu på banen, så det har været rigtig godt at være i gang igen. To nye ansigter, to nye offensivspillere, lidt forskellige typer. Sebastian, kan du sætte på Jonas? Jamen, jeg tror sådan set kun, jeg nåede at spille en kamp mod ham i sidste sæson. Kan det passe, du scorede fra midten derinde? Det kan være fantastisk. Ja, jeg tror faktisk, jeg kan sætte ord på, at han er en teknisk dygtig spiller. Han har scoret et mål lidt længere ud fra, end jeg selv har gjort. Det er vel det eneste, jeg lige kan sætte ord på. Men så har jeg set ham til træning. Jeg synes, han er en finurlig, teknisk dygtig spiller. Godt drive med bolden, godt flere. Så en spændende spiller. Og Jonas, det samme et par ord om nummer 9. Ja, det siger jo sig selv, når man har lavet de mål, Grønning har i sidste sæson, så har man noget kvalitet, og man har det der killerinstinkt i feltet, så det er jeg helt sikker på, at vi godt kan bruge i løbet af sæsonen. Og så bliver det jo godt at spille sammen med ham deroppe, en opspilstation, en man kan spille 1-2 med, og en som bare er der til at lave de vigtige mål, så det glæder mig rigtig meget til at spille sammen med. Og hvad skal Viborgs fans forvente dig? Som han var inde på. Teknisk spiller, kan godt lide at sætte min medspiller op, kan også godt selv lige afslutte. Så forhåbentlig noget godt spil, nogle sidste mål forhåbentlig, som jeg også leverede sidste sæson. Så det er det, de kan forvente. Jamen, jeg forventer da, at jeg kan score en masse mål for klubben, bidrage med en måske en lidt anderledes tilgang i forhold til det her med at være lidt mere aggressiv og være lidt mere frembrusende og fremstormende. Så en masse fysik. Vi har en masse dygtige tekniske og taktiske spillere på holdet. Og der håber jeg, at jeg kan skille mig lidt ud i forhold til at måske være en, som Jonas også har været inde på, en opspilstation, eller måske det der fysisk monster, både på, også på standarder, defensivt og offensivt. Så jeg håber, at jeg kan bidrage med lidt andre ting end de teknisk dygtige spillere.